Action. Og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. God onsdag 1. juli. Det er simpelthen blevet juli måned nu. Så godt juli måned til alle sammen og god sommer 2020. Det blev så nok en speciel sommer. Det er jo under det der åndssvage coronavirus. Det er jo så første sommer i Danmark med det der åndssvage coronavirus. Den første sommer i hele verden, så det bliver sådan lidt anderledes sommer for mange, tror jeg. Med folk skal caféer, man skal have og holde afstand, og tjenerne render rundt og ligner sådan nogle zombier med, jeg tror på nogle caféer, de har sådan nogle ansigtsskærm på. Masker, og så har de sådan plastikskærm, plastikvisir hedder det. Det hedder plexiglas. Ansigtsvisir. Sådan noget regner de rundt med, og gummihandsker og sådan nogle ting. Så når man sidder og bestiller en fadøl, så kommer der sådan en i lægekittel næsten og serverer. Sådan er det, hvis det er udlandet, mange steder. Og folk skal have ansigtsmasker på gaden og sådan ting. Yes, jeg fik rettet det der med, jeg kunne ikke få lov til at angive mit Mastercard som betaling på Netflix. Men det er jo simpelthen noget at gøre med, at jeg har brugt den der old gamle Microsoft Internet Explorer. Den har simpelthen været forældet sikkert rigtig mange år. Så nu ser jeg Netflix på min Google Chrome browser. Så jeg har overført min bookmarks fra min Microsoft Internet Explorer. Det har jeg gjort lang tid siden, så det kan jeg lige gøre igen, så jeg er sikker på, at jeg har den der. Så det må jeg jo stoppe med at bruge den der Internet Explorer. Så mange af de problemer, jeg har, det er jo nok på grund af, at det er sådan en forældet browser, jeg brugte. Det var det også dengang, jeg skulle have reklamer på min Monko TV i 2018. Det kunne jeg ikke få det der AdSense til at virke reklamer. Det var simpelthen noget at gøre med, at jeg prøvede at gøre det via den der Internet Explorer. Og det er helt tilbage i 2018. Der var den allerede forældet der. Så der fik jeg reklamer på min YouTube-kanal. I efteråret nu skal jeg nysnavn. Det har det der pollenallergi. Det har høfeber. Men der er der så rigtig mange 100.000, der har i Danmark. De har pollenallergi og høfeber som ting. Der har læst artikel på Danmarks Radio, der er ekstremt meget pollen i luften i år. Så det er så ikke mærkeligt, at jeg går over og har det mærkeligt. Det er jo ikke særligt godt tidspunkt, på grund af at vi også har det der coronavirus. Folk er jo bange for, at de har fået coronavirus, når de nyser, og deres næse løber og sådan nogle ting. Så det er ikke så godt at gå og nys, så det er heller ikke så godt at gå og nys på gaden lige nu. Voldsomt, det kan man altså ikke. Kan jeg heller ikke inde i butikker. Man kan ikke stå og nys voldsomt. Det kan man godt, men så tror jeg folk, de vil springe væk. Så det er ikke så godt at have høfeber lige nu. Dem der har, ja, det er jo rigtig mange millioner, der har. Bare i Danmark er der rigtig mange, der har alle mulige høfeber, pollenallergier. Det er mega tæren, fordi din næse løber hele tiden, og dine øjne klør. Men dem, der har høfeber, pollenallergi, de kan godt forstå, hvorfor jeg... I ved godt, hvorfor jeg har købt 10.000 servietter. Hvorfor jeg har købt 5.000 servietter, 5.000 lommelætter. Det er fordi, I godt ved, at man skal puste næse 50 gange om dagen hele tiden. Så der er så kun 10 stykker af sådan en lommelet her. Så det er så 4-5 pakker, hvis det er sådan rigtig slemt, man skal puste næse for 60 gange om dagen. Så er der altså 4-5 pakker, man skal bruge. Hvis man skal ind til København og har pollen, så skal man have sådan her med her. Så skal man have 6 pakker lommeletter med her i lommen, 2 i hver lomme her, og 2 i tasken, eller 4 i tasken. Så skal man have en lille taske med, 4 lommeletter, så en åben i lommen, og sådan ekstra, så skal man gå og putte næse hele tiden. Sådan har jeg det ikke i dag, det var bare lige for at vise det, jeg har ikke så slemt, men lidt hele tiden min næse løber lidt hele tiden, sådan er det at have pollenallergi. Yes.
Men min husleje er betalt. Og de der 7.000 kroner afdrag min online-lån er betalt. Og de der 2.700 til mit kassekredit er betalt. Og min retsskat lidt over 500 er betalt, så det er rigtig godt. Der var på en eller anden grund, var der så ikke de der lidt over 120 kroner eller sådan noget. 130 kroner var der ikke tilbage til min Netflix. Der stod kun 19 kroner tilbage. Hvor der skulle have stået lidt over 120 kroner. Det ved jeg ikke hvorfor. Jeg overgår ikke nu. Nu er det betalt, og jeg kan gå ind og kigge på det. Der er ikke nogen penge, der er 19 kroner den ene konto, så har jeg 25 kroner den anden konto. Det er så ikke nok til mit Netflix, det var 99. Og mit Netflix vil ikke godkende mit Mastercard på min Internet Explorer. Nu prøver jeg så at logge ind via min Google Chrome. Det kunne jeg godt, så har jeg skiftet betaling. Jeg betaler om et par dage min Netflix, så jeg har min Netflix hele juli. Men ellers havde jeg jo nok kun få 30 dage gratis på min HBO. Det er så nærmest 2 år siden, at jeg har været på min HBO. Så jeg vil ikke lave mere i dag, jeg vil bare glo Netflix i dag. Det kan være, at jeg laver det der video. Kigger på billige brugte biler, så det er så dieselbiler. Det var kun benzinbiler, jeg kiggede på i går, fordi dieselbiler det er noget helt andet noget. Det er også nogle helt anderledes grønne afgifter. Det er nogle andre kilometertal, de der grønne afgifter, grønne årlige afgifter skifter. Det er nogle andre kilometer, de kører på liter. Det er nogle andre sådan, typer biler, også lidt stationcar og mere. Så jeg valgte at dele det op. Jeg ikke bare kigger på diesel og benzinbiler blandet. Så det gør jeg måske lidt senere i dag, men nu vil jeg lige vågne, og jeg skal lige sunde mig et par timer. Jeg har betalt min husleje, det er super godt. Jeg vil lægge mig til Netflix klokken 10:45 der. Det vil jeg ikke, fordi jeg skal altså også lige uploade det her. Yes, kan have ham, give ham en god dag. Her på fredag vil jeg lige gå ind der, hvor jeg har min kassekredit, så vil jeg tjekke, hvor meget der er, 1000 eller 1100, hvor meget der nu er. Og så vil jeg lige skrive det beløb ned, og så vil jeg finpudse min indkøbskurv fredag. Så vil jeg bestille noget mad. Så må jeg lige se igen, hvor meget det er chips og bolcher og slik og sådan noget, jeg skal have med. Min cola skal jeg have med. Jeg vil have 15 cola, jeg vil have med. Jeg køber ikke noget saftevand. Jeg har saftevand nok til hele juli måned. Det har jeg. Der er 15. Alene her er der saftevand nok. Og jeg har saftevand i posen, så jeg har altså saftevand til hele juli. Plus lidt ind i august også. Der er en pose her med 6 stykker, eller hvor meget der er i her. Så. Og så køber jeg 15 cola, det vil jeg have. Og den her gang vil jeg godt have lidt chips med, men det er altså ikke særlig vigtigt. Fordi jeg er mega overvægtig. Jeg har også 4 cola deroppe, 8. Men det er til... Yes, nu kan jeg ikke engang nå det op. Yes, der skal jeg have en skammel af, men det vil jeg ikke gøre nu, mens jeg har kamera, for så kan jeg vælte ned og sådan ting. Så. Nej, jeg vil have nogle chips med helt, men det er jo 35% fedt. Chips per 100 gram chips er 35% rent fedt. Så det er lige så at spise en bak smør. 35% per 100 gram. Jeg tror, der er mindre fedt i smør. Altså, jeg tror, der er 45% i sådan noget smørbar smør. Det er sådan cirka lige så meget, det er som at spise... der er 200 gram smør her, jeg tror, der er... Nej, der er så 72% af fedt per 100 gram. Det er sådan cirka, som spiser to pakker chips, 400 gram. Det svarer til at spise sådan en pakke kærgårdssmør. Yes, men det kunne være en god toppen af en måde, så. Yes. Så det er altså ikke særlig godt. Man kan altså godt på en aften spise en to pakker chips på 200 gram stykket over en lang aften. Det svarer altså til at spise. Ellers så kan man sige, at en pakke chips svarer til at spise en halv pakke kærgårdssmør. Yes.
Når man spiser sådan en 200 gram, der er nogle poser, er der også mere end 200 gram. Nogle poser er 260 gram. Så der er cirka sådan 35% fedt. Så det svarer til at gå ud med en teske og spise en halv pakke kærgårdssmør. Hvis man gør det hver anden dag, så er det altså ikke mærkeligt, at man tager på vægt. Hvis man er en tredje dag ud i køkken og spiser en halv bakke kærgårdssmør med en teske, så er det altså ikke mærkeligt, at man tager lidt på vægt. Yes, nu vil jeg lige sunde mig et par timer. Jeg skal lige sunde mig. Det er selvfølgelig ikke en god situation nu. Jeg står faktisk med 40 kroner på min bankkonto nu. Og på fredag tømmer jeg en af mine kaskredit. Så jeg har kun nogle 100 kroner tilbage på min anden kaskredit. Men der er nogle YouTube-penge på vej den 25. juli. Det kan jeg jo vente på. Så tak til jer, som... I støtter også mig og min YouTube-kanal ved at se mine videoer. Det er jo sådan, at jeg får lidt penge på min YouTube. Jeg får ikke så mange YouTube-penge, men sådan en 1000-kronerseddel, det hjælper mig altså super meget om måneden. Men de YouTube-penge er ikke med i mit budget på nogen måde. Det skal de altså heller ikke, fordi min YouTube-kanal kan lukke fra dag til dag, så det er ikke nogen penge, jeg medregner i mit budget, de YouTube-penge. Det var sådan set nogle penge til at betale min restskat også, så... Min YouTube-penge de næste tid, det kommer til at gå til min restskat. Udover at jeg skal betale min restskat, skal jeg også betale en ny skat af de YouTube-penge, jeg udbetaler. Så med det kigger vi på senere. Nu vil jeg sende det, give en god dag. Yes, godt.